tårerne forvandlede uddyret til den prins, han i virkeligheden var. Hun blev vækket af et kys. De dansede hele natten. Og de levede lykkeligt til deres dages ende. Drømmer I om lykken? Er I lidt jaloux? Det skal ikke være længere nu. Pigeprinsesser har det ikke så lidt som nogen tror. Glem de gamle eventyr, lyt til vores ord. Min mor døde alt for snart, blev hest og dræbt. Jeg har også gennemlevet traumer. Ulykke har forfulgt mig, fra jeg var spæd. Jeg har vel også altid været lidt anderledes. I min by var der ingen venner, og hver dag var så kedelig. Når jeg gik rundt i byens steder, hørtes hviskeri. Hun er svær, så virkelig svær. Og jeg var lille, var jeg køn og mærkelig. Prinsesse